What did that? What did that? That is that. Where you come from? Pakistan. Where you live in Pakistan? Pakistan. What? Pakistan. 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 City. Where you live in city? Pakistan. Lahore. Lahore. Did you love Indian? Lada. What did you doing here in Denmark? Do it here. What do you? I'm Danish. I am a Paki. What your name? Osama bin Laden. I kill you. What your name? Real name? Zephyr Imran. This is you, YouTube. I can tell Pakistan. Did you have a girlfriend? Did you have a girlfriend? Girlfriend? This. I'm not a girl, idiot. Are you gay? I'm gay. Yes, I'm gay. Who did you love? Who did you love some car? Oh yes, I am 30 years old. You're not 30 years old. Yes, I am 30 years old. I go to choice baby. Choice. Why did you have a English t-shirt on? Hello. I talking to you. What? What's your brother's name? Brother's name is Hadid Faisal Chaudhary. Who are Hadid Faisal Chaudhary? And you? What is my name? Your name is Panda. You so funny. Panda the gas. What are you talking about? Pakistani. Speak Danish. Lidt mere realistisk. Hvad? Hvad du siger til mig? Hvor bor du her i Danmark? Pottehusene. Hvad er det, du siger til mig? Drænehusene. Jeg kan altså ikke forstå, hvad du siger. Hallo? Du siger til mig. Kan du godt lide de der cyklister, der kommer forbi dig? Yes, passer. Synes du... Hvad er det, du siger til mig? Synes du, de er seje? De ligger. Hvem er din bedste ven i skolen? Jamen her. Dit ben? Eller dit lov? Der er Ejli. Hvad er Ejli? Har du ikke nogen danskervenner eller sådan noget? Ejli. Har du ikke nogen danskervenner eller sådan noget? Han er dansker. Er Ejli dansker? Ja, Ejli. Men Ejli eller Ali? Ejli. Okay. Hvem er din brødres navn? Ejli. Og din bror også Ejli? Ja. Ejli. Så du siger, at din bror så Ejli? Jeg er min bror i skole. Ejli. Undskyld mig, men undskyld, hvis jeg faktisk er men siger du, at Ejli, din bedste ven, også er de bror, der går i din klasse? Ja, Ejli. Er de tvilling? Er I tvillinger? Ja, jeg går i 0. klasse. Du ligner en, der går i 4. klasse, faktisk, synes jeg, fra top til 2. Ja. Hvor mange år er du? Balotelli-sko. Balotelli-sko. Jeg er 30 år. Not terror. Jeg er 30 år. Har du Balotelli-sko? Elsker du Balotelli? Holder ham. Meget krydderi. Gala. Abe, sorte abe. Prøv at sige sorte ører på pakistansk. Hallo, kannewala. Kalikannewala. Hvordan siger man det? Måske hvis jeg ikke udtaler det rigtigt. Kalo kan wala. Er du fodboldinteresseret? Nej, jeg er fodboldinteresseret. Hvad er fodbold? Det er der, hvor man sparker til en bold. Jamen, så er det fodbold. Nej, det er der, hvor man sparker til blod. Det er der, hvor man Blod? sparker til blod. Kan man sparke til et blod? Ja. Hvordan? Det er der, hvor der er nogle skål. Man skal slå dem.
Ja, men det her, det er dit show jo, så hvad skal det her show hedde? Men det der med blod. Det er jo part 1, så det er første, vi lige begyndt. Og så jeg går til Undskyld pistol. mig, Det er det er din baggrund, hva'? Det er din pistol. Det er baggrund, hva'? Se? Vi kigger lige sådan her, så, fordi der skal ikke være noget klam med. Okay, så hvor er vi lige nu henne? Andy? Vi er i India. Nej, vi er faktisk i Danmark. Okay, hvad skal dit show hedde? Vi så skal funny. Hvad skal den hedde? Funny dad. Den skal jo hedde et eller andet show. Den skal måske hedde Hadid Imran Show. Hadid Imran Show. Nej, jeg mener Hussein Imran Show. Hussein Imran Show. Eller måske Funny Party, eller Funny... Ja, Funny Party. Jamen, det... Nå, men så siger vi tak for i dag. Så ser vi i næste part. Hej hej.